Hej og velkommen til. Jeg vil i dag vise, hvordan man lægger Map Buyable Objects ind i et map til Farming Simulator 2015. Det første man skal gøre, det er, at man skal finde det map, man skal have lagt det ind i. Jeg har et map liggende her. Et meget lille, I kan se det ligger her. Det første man skal gøre, det er, at man går ind i map her. Så man har de her forskellige mapper her. Så finder man et map, hvor man har det andet i. Hvor man har det der map by object eller henter moddet. Jeg har det tilfældigvis liggende herover i en anden en her, som hedder buyable her. Så flytter man den buyable herover i. Det er vigtigt, at hvis man fjerner den fra en anden map, man husker at kopiere den herover i. Sådan der, så kan I se, så ligger den her. Det næste man så gør, det er at man går ind i mappet, åbner det i Giants Editor. Den kan godt være lang tid om det. Når man så er kommet herind i mappet her, som I kan se, det her det er bare et stort blankt map. Når man er kommet herind, så går man simpelthen op i filer, importer, og så finder man på sit map, nu hedder testmap, så ligger det her, det ligger nu, alt afhængig af hvor man ligger det henne. Så går man simpelthen ind i den her buyable her, så har den her ID3-fil, der ligger her, buyable objects, så trykker man på den og åbn. Så kan I se, så skete der noget her. Nu kommer den herude, ligger herude i siden som en transform-gruppe. Og hvis man trykker på den, så kan vi se, at vi har 3 her. De her, dem kan man duplikere alt afhængig af, hvor mange man skal bruge. Hvis man har et map, hvor man skal bruge rigtig mange i. Ja, hvis man kun skal bruge en enkelt. Det er jo sådan, hvad man kan duplikere dem, som man nu lige har lyst til. Ikke? Hvis I se, den ligger herinde på midten her. Jeg tager så den første her. Den ligger så endnu længere væk. Og så tager vi og kører herned i jordhøjde her. Så hiver vi den her hen til os, hvor vi er. Og så får vi den kørt ned, så man kan nå den, når man er inde i spillet. Der kan I se, der ligger den der lille bundstreg der. Den skal gerne lige være, så den lige er dækket. Så er man i hvert fald sikker på, at den er langt nok nede. Man kan godt risikere, at de kommer for langt op, hvis det er. Så har vi den her. Det er meget vigtigt, når I flytter rundt på den her, at de har kopieret eller markeret det hele. Fordi hvis man ikke gør, I kan se, der ligger her en ikon-jumping her. Det må sige, det virker som om, det er fuldstændig den samme kasse. Men hvis vi gør sådan her, flytter vi den her til siden her, og så trykker vi her, så kan I se, der er 2 kasser. Og det er den her kasse, der er her, hvor ikonet er inde i, der får det til at virke. Så hvis nu I gør sådan her, for eksempel, så skal I vide, hvor den anden af de her dele den er hen, og det er jo ikke altid til at vide. Derfor er det meget vigtigt, at når I har placeret det, så skal det være placeret samme sted. Nu er vi nået det her til, og nu har vi lagt det her ind. Nu har vi den her ikon her, hvor vi har det her objekt her. Så går vi op i filer, og importerer vi en bygning eller noget andet. Som vi så kan se, jeg har ikke nogen bygninger lige på nuværende tidspunkt inde under models her. Så vi trykker lige annullere igen, og så minimerer vi. Så finder vi de bygninger, vi kunne tænke os, eller hvad det nu er, vi kunne tænke os at få lagt ind. Nu har jeg gjort det helt klar herover. Vi lægger nogle maskinhaller ind her, så flytter vi den her til. Og så har jeg en anden maskinhal her. Så kopierer vi den her over i os. Når vi så har gjort det, så går vi tilbage i Giants Editor her. Og filer, importerer. Og så finder vi de nye, og det ligger inde i map og models. Normalt så har man en mappe hen, der hedder buildings, men fordi det her det bare lige er en test, så har jeg ikke lyst, gider jeg ikke at gøre det. Så importerer vi den her hal, der ligger her. Sådan den her. Så ligger den her. Vi importerer lige den anden med det samme. Models og maskinhallen her, og den der. Så har vi de her 2 her. Så siger vi, at den ene her, den her for eksempel, den vil vi gerne have, at den er der til at starte med. Så trykker vi på Ctrl X på tastaturet, og så lægger vi den her under Deleted Objects. Sådan der. Og så kan I se, nu kom der en ordentlig hal på her. Så flytter vi lige den her til siden her. Det er nemlig vigtigt, at den ikke er ovenpå i selve ikonet der. Så kan vi sige, så lægger vi den her. Og vi hiver den lige en lille smule. Det var for meget ned. Lige sådan der. Så har vi den her. Så tager vi den næste hal. Det er så den, vi godt kunne tænke os at købe. Den lægger vi op under Buy Objects. Så kopierer vi den ind der. Og hvor blev den af? Den er jo lige forsvundet. Den ligger deroppe. Så hiver vi den her ned til.
og den vender vi så på den anden led, så I kan se resultatet af det. Sådan her. Lægger vi den oveni. Det her det er kun for at vise, hvordan I gør det. Hvordan det bliver lagt ind. Så skal vi lige have den til, så vi har den rigtige størrelse. Sådan der. Så har vi den her importeret her. Og når man ser det i Giants Editor, så det her det ser jo fuldstændig åndssvagt ud. Men det er simpelthen bare for, at I kan se, hvordan det fungerer. Så trykker vi her på, i det første omgang, så trykker vi på den her herude. Går ned i User Attributes. Hvis ikke I har den fremme, går vi i Window. Og den hedder User Attributes. Så går vi herned, og så ruller vi lige lidt ned. Indtil hvor vi har det sted, hvor der står Text Name. Min mus, den driller lidt. Så skriver vi for eksempel halv her. Og det er meget vigtigt, at man får trykket noget enter og noget. Og så tjekker vi lige, at den er blevet kaldt. Det er vi nu. Den er blevet kaldt halv. Så trykker vi filer og gem. Og venter på denne. Så kan I se, at den er blevet gemt her. Så lukker vi den ned. Så har vi herude på vores mappe her. Så går vi tilbage igen. Op i Buyable. Så har vi den her Buyable Help Text. Den går vi ind i. Og så kan vi se her, at der har vi jo nogle forskellige her. Der har vi en halv her. Den har jeg faktisk lavet klar her. Og her kan du købe en ny halv. Den skal koste 5.000. Hvis man nu har flere for eksempel, så tager man simpelthen bare herfra og så herop til og kopierer og kalder den det navn, som vi har kaldt den inde i Giants. Sådan her. Når man har gjort det, gemmer man automatisk. Og så lukker vi ned. Sådan det der. Så er vi sådan set klar til at prøve at teste, hvordan det virker. Så vi markerer det hele her, og helt ud på testmappet her, og får I til arkiv, og zip, og OK. Så venter vi bare lige på, at den er kørt færdig her. Sådan der. Så finder vi vores mods mappe frem. Den er her i nogle dokumenter. Og My Games, og Farming Simulator, og mods. Så tager vi simpelthen den her, og lægger ned i vores mods mappe her. Og så åbner vi det Farming Simulator. Det der så er vigtigt, det er, at man har det mod inde, der hedder Map Buyable Objects. Hvis ikke man har det inde i sin mods mappe, så kommer det jo ikke til at virke. Det giver jo sig selv. Så trykker vi her Start og Easy, og så finder vi det testmappet her. Og Start. Så venter vi bare lige på, at den får loadet ind. Det skulle ikke gerne tage så lang tid. Sådan der. Start. Og så er det så, at vi skal finde ud af, hvor det er, vi har gjort, hvor det endte henne. Der kan I se, at den ligger derovre. Så vi løber lige herover til. Som I så kan se, så den første halv, vi har lagt ind her, den virker fint. Den er her, som den skal være, og man kan bruge den, som man nu har lyst til. Man kan åbne, hvis man har de her map door trigger inde, så kan man komme ind i den, og man kan åbne døre og så videre herinde i. Hele vejen igennem, hvis det er det, man har lyst til. Som hele vejen, og dørene derinde, og så videre. Så kan I se, der har vi vores ikon liggende her. Så går man simpelthen ind i ikonet her. Så kan I se, der står halv. Vi har stående der. Og på toppen er det en halv, og så her kan du købe en ny halv. For at købe det, så trykker vi simpelthen C. Så forsvinder den, og den nye halv kommer ind. Det er simpelthen måden, man gør det på. Desværre har jeg opdaget en fejl i forbindelse med det her Map Buyable Objects her. Hvis man lægger mere end en Map Buyable Objects ind, så vil de andre ikoner forsvinde. Hvordan man får det lavet, det ved jeg ikke, men det jeg gør, det er, at jeg laver forskellige markeringer på jorden, hvor jeg har mine objekter, så jeg ved, og så ligger mig under den, der hedder delete, så jeg ved, hvor det er, jeg skal gå hen for at købe mine forskellige bygninger, hvad jeg nu har lyst til. Jeg håber, den her video den har været til gavn for nogen af jer, og I må endelig gerne skrive, hvis der er nogle videoer, I synes, I godt kunne tænke, at jeg skulle prøve at lave. Så vil jeg så vidt muligt prøve at lave det. Så vil jeg anbefale jer alle sammen at gøre lidt reklame nu her, at I kan gå ind på min Facebook-side, Lovgaards Modding Team, og synes godt om det. Der bliver løbende lagt nogle forskellige maps op, som jeg har siddet og lavet, og nogle forskellige mods, som vi har siddet og redigeret en del i, og så videre. Og kredit til dem, der har lavet alle de ting, som vi sidder og får lov til at redigere i. Det var alt for mig. Hvis du vil vide mere, og du er i tvivl om noget, så er du meget velkommen til at skrive til mig. Hej hej!